Hej og velkommen til. Jeg hedder Monika Holm, og jeg har et firma, der hedder Kanalisering ved Monika Holm. Og allerede nu kan du høre, hvad det er, jeg laver. Jeg kanaliserer energier ned til dig. Og i dag vil jeg fortælle lidt om healing og hvad det kan gøre for dig. Healing, det er jo en universel livsenergi. En stærk kærlighedsenergi, vil jeg kalde den. Og den her energi, den kan gå ned og hjælpe med at opløse nogle af de blokeringer, du måtte have i dig. Og så tænker du, hvad er det for nogle blokeringer, du snakker om? Blokeringer, det kan være menneskeskabt, det kan være skabt af dine tanker, hvad du tænker om dig selv eller andre. Det er ikke altid så hensigtsmæssigt, det vi godt tænker om os selv, desværre. Det kan også være skabt ud, når du forlader din hoveddør om morgenen og går ud i verden. Så bliver du mødt af en masse påvirkninger og energier, og de her påvirkninger, de kan på sigt sætte sig som blokeringer i dig. Så tænker du, ja, hvad er med de her blokeringer? Hvad er der med dem? Jamen, dem kan du mærke som symptomer. Du kender dem sikkert allerede. Stress, sygdomssymptomer, indre uro, restløshed osv. Og her kan healingen gå ind og hjælpe dig ved, at den går ned, og så opløser den de her blokeringer. Og alt efter, hvor genstridige de her blokeringer er, alt efter tager det jo tid for at få dem healet op. Er du interesseret i at høre mere, så er du velkommen til at gå ind på min hjemmeside, der hedder kanalisering.bornholm.dk, eller min Facebook-side, der hedder kanalisering.monika-holm. Og der kan du læse om alt, hvad jeg laver. Og er du interesseret i at høre mere, så giv mig en besked. Så snakkes vi ved. På gensyn og hej.